Jeg er jo kommet hen til en stand i flotte blå farver. Jørgen, Miltech, hvad er det for et firma? Hvad er det, I sælger? Miltech, det er et aktieselskab, som blev dannet for 20 år siden. Dengang en brugsforeningsuddeler, som fandt på, at ting kunne gøre det nemmere. Han fandt så ud af at udvikle en lille affaldspresser, som han var faldende over, og det er faktisk den, der står her. Og den startede vi med, som sagt, for 20 år siden. Der havde vi kun den ene model. Vi havde en til gengæld i 4 farver. I dag der har vi kun én farve, så har vi bestemt 18 modeller i stedet for. Ja, så det er jo en udvikling, der er sket så. Det må man sige har været et godt bytte. Hvor stor kapacitet har sådan en af de gamle? Her, ja. Når vi snakker pap, så vejer ballerne fra 25 til 35 kilo i pap. Ja. Og der skal du tænke på en papkasse, banankasse. Ja. Den vejer omkring 300 gram. Forestil dig dem stillet op, hvad det fylder, hvad man bruger tid på at rykke det fra hinanden, fordi det må ikke fylde noget ude i containeren. Og så skærer man sine fingre på det lim, de er limet sammen med alt muligt. Det gør os meget, meget nemmere. Man tager en hel kasse, åbner den her, og bare lægger den ind. Og den er lavet, så den passer til gennemsnitskasse. Det vil sige, at alt inden for detail, altså købmænd, restauranter, der hvor de får kød, de får grønt, de passer helt i. Så de kan bare tage det og lægge det direkte ind? Man skal ikke bruge tid på at skille dem af eller noget. Så lukker man bare lågen. Det er nøjagtigt, som man lukker en dør. Og så starter den. Og det er arbejdsstøjen. Og det indebærer, at man kan stå hvor som helst. Kan for øvrigt også bruges til, skal jeg nævne, til plastik. Og der snakker vi omkring 40-50 kilo i sådan en balle, der fylder halvdelen af den her. Prøv at tænke på det, hvad det betyder rent kubikmetermæssigt. Har I nogensinde set plastik? Det er bare ligger. Det fylder ingenting, og man kan træde det sammen, og når du vender ryggen til dig, så fylder det samme igen. Her, fordi vi kører med et princip, det her konstant pres. Nu står og presser nu. Så får vi al luften ud af det. Det vil sige, så har man ikke det tilbageløb. Så kan man fylde ind ovenpå igen. Og når man så åbner, så glider stemplet lige så stille og roligt tilbage med en fjederbelastning. Det er fjeder, der trækker retur, så sparer vi igen energi. Fordi ellers er den lige, når vi skal bruge den samme energi til at gå retur, som vi gør den anden vej. En anden sjov ting, vi har udviklet, som vi har fået brugerpatent på, det er noget, vi kalder EcoDial. Og det er? Det er her, nede i bunden. Prøv at lytte. Når stemmen i bunden, så lukker den for luften. Det vil sige, at inde i den cylinder her nu, der er der højst en bars tryk. Men når den er fuld, så kører vi op på 8. Det vil sige, at vi hele tiden udnytter den energi optimalt. Vi bruger ikke mere end højst nødvendigt. Her har vi så en anden model, som er større. Og der har vi egentlig lavet lidt om med de principper, der normalt findes, fordi normalt så er en affaldspres bredere på indfylden, men ikke så dyb. Den her har vi lavet om, den er dybere, end den er bredere. Og det viser sig at være utrolig effektivt. Sådan en kammer som den her, herfra og ned, der kan være 100 kilo pap. Ydermere så har vi puttet udsmiger i, der ligger en stempel, der bare presser ballen lige så stille ud. Det gør det på den her størrelse, og så opad. Og det er vel til de store virksomheder, ikke? Jo, den her bruges til mellemstore virksomheder. Vi har mange virksomheder, der for eksempel investerer flertal af dem her. Køber en 3-4 stykker, stiller dem inde ved kilden, så man sparer den der interne transport. Vi har firmaer, der har ved at investere i ballerpresser, har skåret en 4 timers truckkørsel væk per dag. Ja, det er jo flot. Her er vi så oppe på Europal-størrelse, og det er klart, der har vi et betydeligt større kammerstørrelse. Og de er igen gennemsikret, at man kan ikke aktivere dem med åben låg. Det er umuligt. Det vil sige, at de er sikret. Vi har fået dem sikret med de europæiske principper i USA uden bemærkninger. Som forbruger skal jeg lige spørge dig om en sidste ting også. Ja. Hvor bliver det hele fremstillet? Det bliver fremstillet i Danmark. Og i Miltech Danmark, der samler vi det. Det vil sige, at vi har nogen laver cylinder, og nogen laver kasser, en træer, maler osv., men vi samler det hele derop. Også for, at vi har styr på kvaliteten. Fordi alt er testet og afprøvet, inden det går ud af vores samleværksted. Således, når det står ude ved kunden,
så ved vi, at det fungerer.